fantastisk. Om det regner, eller sner, eller blæser, eller hvordan vejret end er, så er det bare fuldstændig vidunderligt at danse til nogle af de der helt vidunderlige også playlister, Rikke laver, både med musik, som er meget sjælevenligt, som giver os lov til at vise os selv omsorg, men også med mega fed funk, og med salsa, og med store drama, og vi leger, og vi hopper, og der er bare ikke nogen måde at gøre det forkert på. Jeg er fuldstændig vild med det, og når jeg ikke kan komme til at danse, fordi der måske er noget andet i livet, arbejde for eksempel, som forhindrer mig i det, så sætter jeg en playliste på, og så danser jeg rundt, fordi jeg er blevet fuldstændig fri og ligeglad med, hvad andre tænker. Jeg har det bare skønt i min egen krop. Så tusind tak, Rikke, og kom og være med. Det er så dejligt. Hej, jeg er lige kommet hjem fra tirsdagsgroove i Virhuset i Hjortshøj med Rikke som instruktør. Jeg vil bare lige give en meget varm anbefaling herfra. Det er det bedste, jeg gør for mig selv. Det giver så meget kærlighed til mig selv, min krop. Og jeg tænker, hvis jeg tør, og jeg kan, så kan du også. Jeg danser groove hos Rikke, og det er enormt energiboostende og livsløftende, glædesfyldt og hjerteåbnende. Hun laver nogle fantastiske playlister og laver nogle skønne instruktioner. Alle kan være med, man behøver ikke have nogen forudsætninger, men man bliver bare løftet i energi på den mest fantastiske måde. Kan varmt anbefales. Hallo, så er jeg på vej hjem fra en dejlig gang groove inde på Møllevejsskolen. Det har været fantastisk på trods af regn og blæst og mørk, kold onsdag aften. Men skønt, det har virkelig været forløsende at blive sat fri og mærke vind og vejr og søde mennesker og Rikke og hendes gode energi og i aften i Halloween-tøj og totalt fedt. Jeg kan kun anbefale det. Kom endelig og vær med. Vi ses til groove. Hej! Hej. Her er uge 43. Jeg er ikke så god til det med datoer. Men her i uge 43, der har jeg 1 års jubilæum. På den måde, at det er 1 år siden, jeg startede til groove. Jeg tog til en prøvetime i Byparken i Hjortshøj. Jeg kendte ikke Rikke, jeg kendte ikke nogen. Jeg havde været til et event et sted og tænkte, det her det må jeg simpelthen prøve. Og jeg har rigtig, rigtig mange ord, jeg kan sætte på, hvad groove er. Det er power, det er champagne, det er bobler indeni, det er groundedhed, det er forløsende, det er lækker musik, man er tænksom, man griner, man har en sammenhængskraft, dem man danser med. I lang tid der vidste jeg ikke, hvad en eneste hed, men jeg kunne godt sådan komme til at gå vild og savne dem. Jeg har startet med den der prøvetime og blev nysgerrig på, hvad det her kunne. I starten var det meget power, som jeg faldt for, men er blevet dybt forelsket i alt det inderlige, der også er. Jeg har sådan skrevet, jeg tror 30 ord ned om, hvad groove er for mig, men sådan prøvede at samle det, og så sige, at groove det er livskraft, det er taknemmelighed, og det er livsglæde. Og så jeg har simpelthen et motto for mig selv, også i forhold til nogle ting, jeg har haft i mit liv, at livet det er nu, og når jeg danser groove, så gør jeg det. Så er livet nu. Så kom og vær med. Det er fantastisk. Groove med Rikke, det er livsglæde, det er dans, det er balance, det er fra hovedet ned i kroppen, det er sved på panden, det er smil og det er anerkendelse, det er frisk luft, det er regndråber i håret, det er sammenhold, for mig er det sanselighed og kvindelighed, og så er det anerkendelse, og det er selvværd, fordi jeg lykkes hver eneste gang. Prøv det.